Skift dine tagrender, uden at fjerne de gamle rendejern. Så let er det. Klip forfjederne af. Plant med overkant af rendejern. Opret herefter rendejernene. Tagrenden lægges løst i rendejernene. Monter rendejernskapslen uden på det gamle rendejern. Drej kapslerne på plads. Tryk kapslerne ind i tagrendens svulst. Påfør endebunden tagrendelim. Den sættes så på tagrendens bagkant. Nye tagrender, nemt og enkelt.